Er det for et zoologisk have, vi har havnet i? Ja. Så, nu går den over på osten. Høp for tæt på, du der. Det må du ikke. Du er sød nok, men du skal ikke spise vores ost. Jeg tror også, man kan få sådan nogle, ligesom man kan få sådan nogle mod moskitoer mod strusse. Det kan være, det er nødvendigt. Det var i hvert fald lige... Det er en uventet situation. Hvad er det? Nu er engang vores brød her. Hej her, Emu. Det går ikke det der. Høj, nu kommer vi op og slås. Det går ikke. Det er det. Ej, jeg tager så selv til det. Nå. Den kæmper for frøet, men det går jo ikke. Den kan jo ikke spise vores frø. Hey. Ej, den har jo fingrene i. Vi kan ikke gøre noget. Du får den ikke til at give brød op, det er jeg sikker på. Høp, høp. Det er vores brød. Hey. Skal vi ikke smide brødet væk derovre af? Nej, den skal da ikke have det, fordi den skal da ikke have det. Den skal da opføre sig ordentligt, skal den. Vi er nødt til at lukke døren her. Vi kommer og spiser vores mad. Vi har kun mad til 3 uger. Så du. Nu holder jeg væk. Det er vores mad.